Hvorfor stopper folk ikke, når de ser en person ude foran dem? Se ham der, han stoppede heller ikke! God aften, min ven. God aften. Jeg starter bare med at slå mig, du er så flink. Lav mig. Okay, kom ind i min bil. Kom ind i Mujaffas BMW. Hey, smukke pige. Nå, velkommen til min bil. Kan du huske, Koba, for noget tid siden, der lavede vi en mission med en rampebil, hvor man kunne køre ind i andre biler med den her rampebil, og så fløj de bare helvedes til. Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt. Fyrvæk, det var ret smukt, lavede det der. Det var mig. Ja. Nå, men det er godt, du kan huske den mission, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at siden vi spillede den mission, så har du jo tigget og bedt mig om, du ikke nok må få lov til at køre rampebilen den her gang, for jeg kørte den sidst. Det er faktisk på daglig basis, at jeg ringer. Du har kilet mig ned simpelthen. Ja, hele tiden. Klokken 3 om natten, hver nat. Vi skal så gøre det igen i dag, og du får lov til at køre. Jeg får lov til at køre i den anden bil, som du kørte i. Og det var også ret sjovt, ikke? Det var det. Så det skal nok blive rigtig godt. Det var det jo ikke. Du sidder og lyver, mand. Jeg gør hvad som helst for at få lov til at køre den rampebil. GTA-missionen er bare det fedeste. Nu er politiet efter os. Det er din skyld. Nej, det er det ikke længere. Nej, det mente jeg ikke. Du er faktisk rigtig fint. Jeg er fucking dejlig. Ja, det er du faktisk. Wow, så teleporterer du dig bare ud for mig. Ja, det gjorde jeg. Det skal du kraftedeme med. Jeg kan ikke ramme. Nå, vi går bare ind. Nice. Kan jeg gå med? Du er ikke rig nok ligesom mig. Du har Koba, IKEA. Vi er to, ikke? Vi er de fødte partners in crime. Hey Gitte, længe siden. Pænt makeup. Prøv at høre, hvorfor er det hver gang jeg har en gæst herinde, så prøver de at score hende? Jeg ved ikke rigtigt, om man kan sige pænt makeup er et kompliment, man har lyst til at få. Prøv at høre, Gitte, hun accepterer det meste. Fordi det vidner vel bare om, at personen ikke er så køn uden, hvis der er makeup med, hvad man lægger mærke til. Gitte tager, hvad hun kan få. Den hedder faktisk Ramp Buggy Mission. Og ja, det sjove er, jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det var. Det var bare noget, fordi det eneste, jeg fokuserede på, det var at køre ind i ting. Jeg køber lige ammunition for 25.000, hvis det er i orden. Wow, spiller rigtigt med mullerne, hva'? Ja. Nå, nu kører vi. Den starter nu. Jeg glæder mig. Glæder mig. Sidste gang, der fløj jeg jo også den her helikopter, ikke? Og nu er det... hvorfor... Nej, ved du hvad? Jeg sætter lige på jorden. Det er ikke mig, der letter lige nu. Det er bare sådan en animationsskærm. Vi flyver lige ned, og så skifter vi sæde, fordi jeg er nødt til at se, hvordan du flyver en helikopter. Nej. Skråstreg lander en helikopter. Jeg kan kun finde ud af det på controller. Nej. Se, hvor god jeg er til at lande. Ja, det kunne jeg godt have gjort. Jeg hopper op i klingen. Okay, så skifter vi, før der kommer en eller anden noob og stjæler det hele. Hvordan gør man? Skal man trykke space? Jo. Vi skal lige lade Gitte tale færdig, fordi hun står her. Okay, Gitte, tak. Se, den der ting, der drejer rundt øverst, det er propellen. Det er den, der får den op af. Jeg tror ikke, nogen af de her missioner, jeg har aldrig nogensinde rent faktisk forstået, hvad vi skulle, fordi jeg aldrig lytter til, hvad hun siger, og det er hende, der siger, hvad man skal. Men det går godt. Jamen, jeg er også et naturtalent lige, hvad det her angår. Wow. Du kan prøve at kigge inden fra... Hvad hedder det? Inden for cockpit? Nej, det tør jeg sgu ikke. Jeg vil ikke skifte vinkel, fordi så ved jeg, det går galt. Jamen, jeg giver dig et flot håndtegn ellers. Ja, det må jeg sige senere. Lige nu har jeg fuld fokus på at flyve. Du gør det sgu da godt, vi er overhovedet ikke døde eller noget. Ikke endnu. Flot. Men lige om det ikke kommer, der er et bjerg, vi skal flyve over, tror jeg. Ja. Jamen, jeg har fuld tillid til det. Jeg er også fuld. Vent, hvad? Nå, men vi skal slet ikke så langt. Nå, det er lige hernede. Okay, det her, det er din køreprøve bare i en helikopter. Flyveprøve. Leaving mission in... What? Flyv ned! Men jeg ved ikke, hvordan lander man. Spring ud. E, tryk E. Hvordan? Nej, F. Tryk F, vi springer ud, fordi lige nu der er... vi sprang præcis på samme tid. Og så aktiverer din faldskærm. Jeg tror, vi misser det, fordi vi er for langt væk. Du, Nej. Du fucked okay, rent faktisk det. Op. Ja. Mission failed. Okay, du får lov at flyve. Jeg trykkede continue i stedet for quick restart. Nå. Der var du jo. Der var... Sorry. Ej, jeg kom til at gøre noget ved en gammel mand. Sorry, gamle mand. Nu kan vi blive der er en monster truck. Dude, er du her? Ja. Der er en monster truck. Den har aldrig nogensinde set i lobbyen. Kan jeg bruge den? Den er åben, dude. Lad os tage den. Yeah! Fedt, mand. The Liberator. Den her bil, den er genial. Den er virkelig dårlig til at køre race, ikke? Men den kan køre over alt. Prøv at se. Wow. Ja, okay. Nu er det ikke sjovt mere, at vi skal ud.
Hvorfor? Er den ved at gå i stykker? Ah, nej, vi skal vi har en opgave, du. Nå ja. Kom hen til mig. Prøv lige at køre langsomt over mig. Okay, er du klar? Ja, bare langsomt. Nej, altså med hjulene. Med dækket. Hvad laver du? Æseløer. Bare sådan med dækket. Så langsomt. Okay. Ja. Hvad sker der så? Og så kør. Jeg synes ikke, du kører. Ja, okay. Au, det var lige armen. Kom, vi skal ind til Gitte igen. Du får lov at flyve den her gang. Ja, det er måske meget godt. Den her gang, så flyver jeg, okay? Det er rigtig godt. Ja, det går okay. Ikke galt eller noget som helst. Ej, du gjorde det faktisk okay før. Det var bare, at du kom til at flyve for langt. Det var ikke, du styrtede jo ikke, eller nej, fik jeg os dræbt på nogen måde. Nej, så flyver jeg ikke ud af at lande. Vil du se et trick? Ja. Der var en bro i vejen her. På min, der flyver du bare direkte ind i en bygning. Nej, vel? Jo, jeg var sådan lidt færdig trick. Du flyver ind i en bygning. Okay, på min skærm, der så det altså rigtig flot og elegant ud, hvor jeg fløj under en bro. Altså, jeg er totalt usikker på, om når det er, du flyver dårligt, om det er dig, eller om det er spillet. Det er lidt en blanding. Det er lige her, sådan der. Nu er vi her. Sidste gang kan jeg huske, at jeg landede på en aircondition. Det vil jeg gerne lige gøre igen. Faktisk vil jeg lande på nogenlunde den samme aircondition. Ja. Er du klar? Okay, vi lander lidt længere hen. Vi lander på den her. Øj! Det gør vi så ikke. Så... Nej, det er okay. Det var ellers en letter elefant landing. Lige her. Okay, det er fint nok. Bare ud. Ud, før det går galt. Ud, dude. I bort. Jeg er ude. Og i bort, sagde det var en blanding af Ebola og abort. I bort. Nå, se. I bort, onde sejr. Du får lov. Hvor vildt. Jeg faldt præcis på samme måde i sidste video, faktisk. Du kører i den her rampebil den her gang. Det er første gang, yes. Du får lov til det. Er du glad? Jeg er meget glad. Du får det til at lyde, som om jeg er virkelig trist, men jeg er virkelig glad. Ja, det var godt. Prøv lige at, jeg kører lige hen foran dig, så prøv lige at, vi tester den i. Okay, det var ikke så godt, det der. Ja. Det er jo ikke meningen, du skal dræbe mig, vel? Kom. Men hvad? Jeg skal jo køre foran dig. Foran dig, ikke ind i dig. Ja. Sådan der. Prøv at teste på nogle mennesker og se, om den virker. Det virker, men den er ikke helt. Kom nu, vis, hvad du dur til. Udfold dig. Okay, udfold dit sande jeg. Det er så smukt, vi skal den her. Ej, hvad laver du? Du var i vejen. Hvis du bare lige vil huske, at jeg også er her, og ikke kører frem. Du kører foran mig nu, så det er ikke noget problem. Prøv at køre ind under. Men den er fandme cool. Ja, det er den. Du er klar til at dobbelt op på altomodal. Det ser så sindssygt ud, og det er sjovt, at den kan gøre det med alt, også lastbiler og sådan noget. Ja, der dræbte du lige en person. Tillykke med det. Ja, han sagde spøjst. Skubbe down, wow. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde sorry. Det er helt i nice. Så skal vi op i det dyre ende. Oh. Ja, vi drifter lige. Vi drifter! Wow, jeg var lige ved at... Der er jeg ikke noget at se her. Jeg driftede ikke, men jeg gjorde det fantastisk. Kommer der modstandere eller sådan noget? Ja, du har... Kan du ikke huske det? Nej. Det, altså for det første, vi skal ind i en eller anden bank. Og så skal vi flygte derfra, og der er politi og sådan noget. Og du som rampebil skal beskytte mig og banevejen. Vi gør det allerede nu faktisk. Du gør så jeg kan komme igennem. Det er derfor, vi skal Ja, der var en anden. Du kører for hurtigt, dude. Jeg kommer tilbage. Jeg fjerner dig, de skudt. Jeg bliver skudt. Jeg magter ikke at dø nu. Vi skal herhen. Kom. Vi er her nu. Okay. Hvordan kan man seriøst have så meget tid til at røve banken, når der er politiet vitterligt står lige der? Ja, men det er jo ikke et særligt godt politi, kan man sige. Ej, det er det da i hvert fald ikke. Nej. Nå, så skal vi til det igen. Ja, okay, så du skal beskytte mig, så kør lige foran mig hele tiden. Jeg kan ikke køre. Yes. Kan du køre nu? Det er fordi, der lige er nogen, der skal ind i min bil. Okay, jeg skal... Sådan der. Jeg har smadret chaufføren i den okay, her bil. Okay, så er det bare, og du hygger dig alt, hvad du har lyst til, og så bare undgå, at jeg dør. Så er jeg glad. Yes. Jamen, jeg skal også undgå selv at dø, fordi jeg har ikke særlig meget beskyttelse i de her biler. Ja. Wow. Er der banet for dig? Det er perfekt. Super. Du siger bare til, hvis der er et eller andet. Ja, og kør ind i så mange biler som overhovedet muligt, det er sjovest. Hvorfor kører du hele tiden ind foran mig? Jeg fik lige to mennesker dræbt, og det var ikke med vilje. Bare kør videre. Ja. Jeg tror bare, vi skal derudad. Jeg synes måske godt, de kunne, have overvejet at give mig en bil, der kunne køre sådan nogenlunde lige så langsomt som din. Ja, eller også kunne de bare have givet mig en hurtigere en. Men nej, sådan skulle det ikke være. Nej, det skulle det ikke. Er du med? Nej. Du er alt for ivrig, mand.
Det er for sjovt, det her. Jamen, det er det jo. Det var det, jeg gjorde sidst. Jeg kan ikke engang huske, du var med sidste gang, for jeg var bare for mig selv nærmest. Jamen, jeg er fucking dejlig. Mig glemmer man altså, ikke? Ja, det er sandt. Der er 6 kilometer. 5,8, det er det, jeg prøver at sige. Jeg siger 3,5 i miles. Hvor er du led, så tager du bare ham der. Vil du gerne have kørt ind i ham? Nej da, jeg skal ikke køre ind i nogen. Jeg har ikke en bil, der kan håndtere det. Siger du at køre ind i mig? Ja, sådan der. Du tager lige ham her. Wow, wow! Den landede lige oven på en anden betjent. Nice. Det er nice. Det, en double donut. Herover er den også. Okay. Nice. Okay, tag to på en gang. To på en gang. Okay, så her. Okay, det var så kun en enkelt. Det er selvfølgelig også uheldigt, ja, men de holdt for skudt af hinanden. Det er okay. Du kan ikke gøre noget. Jeg tager kejler. Tror inderst inde, så er det jo os alle sammen, der er fejlet på en eller anden måde. Skal vi spille tennis? Tennis? Vi kan lige, der er lige tennisbaner her. Vi kan lige nå ind og spille tennis. Lad os. Nej, det vil jeg sige. Jeg kan godt lide tennis. Hvem kan ikke lide tennis? Det er min jura. Ja. Det er ret sindssygt. Man skulle tro, at rampebilen også gik i stykker på et tidspunkt, men det gør den bare ikke. Nej, den er fantastisk jo, altså. Den kan holde til alt. Ja, det er et vidunder køretøj. Wow. Der var endnu en civil, der kørte ind foran mig. Det er som om, de prøver at hjælpe politiet. De er ikke særlig venlige, de der dumme civile. Nej. Fyr dem. Når der kommer flyvende biler, så er det altså mig, der har været på spil. Men det er du nok ikke i tvivl om. Men man skal så også passe på, fordi nogle gange ikke, så falder de ind lige foran dig. Eller lige på dig, faktisk. Ja, jamen, når du kører så langt foran mig, så... Wow, der lavede jeg lige en 360 no-scope. Bare uden scope. Nice. Der var ikke nogen scopes involveret. Sådan wait for nogle me. Gange så dræber der jeg... Der var lige en betjent, der kastede sig ud af... Nej, jeg skød ham. Nå. Hård type. Ja, ja. Hård type alligevel. Wow. Wow, wow. Du skal passe på, jeg ikke lige kommer til at køre ind foran dig. Eller ind i dig. Ja. Okay, den der kunne jeg ikke. Er du okay? Jeg blev bare stoppet. Det er okay. Der er nogen herinde, du skal lige hjælpe mig. Jeg tager lige de her... Jeg kommer kørende. Op på ørerne, vi kørende! Det var tre. Det var rigtig flot, det der. Landede lige oven på en betjent igen. Nice. Nice. Jeg forstår bare ikke, hvordan politiet kan være så hurtigt til at lægge fælder ud. Fordi hvis vi kender det danske politi, ikke? Så har de altså ikke lige 10 patruljevogne til at sætte ind mod sådan nogle. Nej, det er sandt. Men du må gerne lige vente på mig. Ja, jeg blev røvramt af politiet herhenne. Det kan vi altså ikke have, altså. Okay, Gitte siger noget, det betyder, at vi er tæt på... Ja, det ja, er faktisk er lige om... Ja, vi er der lige om vi det. Vi er der lige om kort. Wow. Var du ved at blive ramt af lastbilen? Sorry. Så, der kommer et kæmpe spor. Det var ikke så godt. Vi skal herned, tror jeg. Ja, det er faktisk... Jeg væltede. Der er ikke noget at se her. Der er ikke noget at se her. Kom. Så er vi her. Eller jeg er her. Og bummen, så er vi her. Det lykkedes. Langt om længe. Halleluja. Og så sejler vi mod det uendelige univers i havet. Og så står vi her for os. Hvorfor står vi og ryger? Det gør man ikke. Det er fordi de der cigarettyggegummier. Det er her, hvor vi køber al vores frugt, jo, og der er faktisk en lille gave her til dig. Ja, det jeg er glad for. Kan du huske den fra sidst? Ja. Hårdt nok. Nå, men det... nu er du væk. Så bliver jeg bare kørt ned af en lastbil. Det var ikke så fedt. Jeg vil lige have den. Nej, okay. Ja. Jeg er død. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har bare meget lidt liv. Hvorfor stopper folk ikke, når de ser en person gå ud foran dem? Se ham der, han stoppede heller ikke. Han kører mig bare ud over. Au. Jeg skal nok hævne dig. Ja. Eller havnefest er det vel. Så ødelægger du bare havnefesten. Tak for hjælpen. Du har været en god hjælp. Tak fordi I så med på den her video. Håber I kunne lide den. Husk at smide like, hvis I vil mere. Ja, I må godt subscribe til mig også. Det kan jeg godt lide nok. Wow, vi brænder. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej. Hej.